vi lyd her, jo. Jeg så med højhed og en andre, der er til stede i dag. Ikke nye medlemmer. Hjertelig velkommen på bestyrelsens vegne til generalforsamlingen 2022. Se, her på denne første tirsdag i oktober for nøjagtigt 20 år siden, der blev foreningen Den Kongelige Ballets Venner fra den gamle danske balletklub sammensluttet til den nuværende forening Ballettens Venner. Og sammenslutningen var et resultat af daværende formand for Den Kongelige Ballets Venner, Christian Mogensen. Hans vision var den sammenslutning. Han efterfulgte Mikkel Ressing Halvpont, der var den første formand for Den Kongelige Ballets Venner. Og han og hans hustru, Jette Muf, som jo var centerdanser og balletpædagog, de havde medlem af den danske balletklub igennem en meget lang årrække. Og de havde været meget trofaste medlemmer. Og han så den her sammenslutning som et helt naturligt skridt. For han havde ikke selv noget ønske om heller at få til som formand. Og som bekendt, så gik Christian Mogensen bort den 1. juli i år i en alder af 96 år. Ære være hans minde, og jeg foreslår, at vi lige holder en øjebliksstilhed. Ja. Yeah. Og så begynder vi ellers med gennemgangen af dagsordenen. Og når vi har gjort det, så lægger vi en lille pause med en forfriskning herude i forskningen. Og når den så er forbi, så har vi så vores årlige prisuddelinger af hædersprisen og applausprisen, som vil blive overrakt af vores protektor, prinsesse Benedikte. Og så vil vi blive interviewet af Livkevær. Ja, vi skal bruge en dirigent, og på bestyrelses vegne foreslår jeg Michael Varme, den lokale Michael Varme, hvor har vi ham. Ja. Er der andre forslag? Så gør vi det. Tak for vandet. Jeg går bare med at købe en ny referat til stedet. Ifølge vedtægtenes paragraf 6, så skal generalforsamlingen afholdes i oktober 8, og det er den 4. oktober i dag, så punktet er opfyldt. Ifølge paragraf 8 skal indkaldelse ske med 2 ugers varsel i foreningens nyhedsbrev eller anden skriftlig meddelelse, inklusiv dagsorden. Det er sket i nyhedsbrev nummer 73, som udsendt den 13.7.2022, og hermed er formalia overholdt. Generalforsamlingen er lovligt indvarslet og beslutningsdygtig. Dagsordens paragraf 2 siger beretning om foreningens virke i det følgende år, og det er ved formand Anne Aarhusen. Vi skal se, at den øvrige bestyrelse. Vi har kasserer Judith Larsen, vi har Benedikte Kåske, Karolina Pretorius, næstformand, Vibeke Wærd, Pia Stilling og Erling Eliasson ude på fløjen. Ja. Det løber altid, når jeg bliver stresset. Så. Nå. Ja, sidste års generalforsamling blev holdt her i salen tirsdag den 5. oktober, hvor vi uddelte Ballettens Venners applauspris på 20.000 til kunstneriske leder af verdensballetten Jens Christian Wandt, og hædersprisen gik til soledanser Nita Hindberg. Inden da havde vi i september igen haft mulighed for at overvære både aspiranternes træning ved Linda Hindberg på Det Kongelige Teater, åben prøver på Romeo og Julie på Gamle Scene, og også overvære prøvearbejde på Lindå, anden del af teknologien Plejer er død,
og Uppercut Danseteater i Dansekabinet. Nu kunne vi endelig indvente noget af det, vi havde savnet under coronanedlukningen. Det lykkedes også i løbet af efterårssæsonen, som vi havde lovet, at gentage visningen af Jan Jublers portrætfilm i Gassengren en anden verden, som balletten Svendt har bidraget med produktionsstøtte til, samt visningen af Sylfiden og Pattedøen fra Blomsterfesten i Chantana, som året før alt sammen måtte gennemføres med begrænset deltagerantal. Desuden havde vi i september tilføjet endnu en Bornholmerfestival i rækken af optagelserne fra Bornholmerfestivalen i 2005. Det var et folkesang, og det var endnu en brik i det store væsentlige dokumentationsprojekt, som Bornholmerfestivalens venner har været med til at støtte, og som omfatter alle optagelser af alle festivalens forestillinger. Aften blev afholdt med uddelingen af Ole Nørlands Talentpris 2021 til Ryan Thomas fra Det Kongelige Ballet. Ja, normalt uddeler vi talentprisen om foråret, men det havde coronaen jo også forhindret, hvilket betyder, at prismodtageren lige nøjagtigt er nået at blive solist. Og i dag er Ryan Thomas som en kæmpe solodanser, men så havde vi i hvert fald ikke taget helt fejl, da vi valgte. Rækken af visninger og optagelser fra Bornholmerfestivalen i 2005 blev i øvrigt fortsat i februar med avisfrieri, og denne gang havde vi flottet os med at lege en sal på Cinemateket, hvor vi var helt sikre på optimale lyd- og billedforhold. Da det endelig også var lykkedes at gennemføre aftenen om Tchaikovsky i Alimiliason i oktober, en aften, der havde været udsat lidt mindre end to børn på grund af coronaen, ja, så var det nemlig så uheldigt, at det så fuldstændig uforklarligt og uventet opstod knas med billedet teknikken her i salen. Så jeg er helt godt op i at vise alle sine mange omhyggelige valgkommunikationer til sit spændende foredrag. Alt havde været forberedt inden for det mindste detalje i forhold, så det var meget, meget mystisk og ærgerligt. Men til gengæld fortalte jeg ærligt hos elevene om Tchaikovsky, at alt stod lysende klart på vores indre blik under alle omstændigheder. Endnu et arrangement, der havde været udskudt flere gange på grund af diverse coronarestriktioner og karantæneregler, det var August Bornholms sidste ballet fra Sibirien til Moskau, så Tina Bjørn og von Garnersen og Morten Hedvig Slytter og Eva Kloborg havde opsat i Tbilisi i Georgien, rekonstrueret efter Bornholms egne håndskrevne notationer, som Dina har afleveret af sin far, Niels Bjørn Larsen. Nu lykkedes det at gennemføre programmet. Til gengæld så var der altså nok med flyttes med korteste varsel til Sankt Johannesgården på Nørrebro. Den aften skal redde på nådesvejen hos lov, og vi kunne endelig mødes med Dina fra Karina, der viste hele opsætningen fra Tbilisi i 2009. Og så måtte vi ellers aften af med uddelingen af Ole Nørlands Talentpris 2022 til Lille Fletcher og Uppercut Danseteater. En aften med solodanserne i Lille Kirke og hendes arbejde med mennesker, der lever med Parkinson-diagnose, havde også længe stået på ønskesiden. Under overskriften Dans med Parkinson, ved det program, som er gennemført i november, og jeg tror, det var en øjenåbner for os alle. Jeg fik vi indblik i dansen, som ikke helende, så i hvert fald gavnlig virkning på disse programme mennesker. Første søndag i advent nåede vi så til julearrangement på Peter Lid, og denne gang med Henriette Mus som dagens gæst, som blev interviewet på Instagram. Ved samme lejlighed tilbudte Henriette, at vi skulle ind og overvære hendes arbejde med eleverne på Det Kongelige Teaters Balletskole. Og vi tog hende selvfølgelig på ordet og fik en aftale på plads om tre meget tidlige morgener med 7. klasses træning i marts og april. Helt bortset fra det, så blev det også til overværelse af aspiranternes eftermiddagstræning og repertoireklasser på Det Kongelige Teater, vil Linda Hindberg endte mindre end 5 gange i løbet af gangen i sæsonen. Og det gav en god mulighed for at føle de unge mennesker udvikling.
Der skulle egentlig også have været sjældent gang, men det var 7. december, og der ramte coronaen jo igen. Som jeg plejer at sige, så er der ingen tvivl om, at det at få lov at kigge inden for et værksted, hvor kunsten bliver til, betyder meget for forståelsen af væsenet som kunstner. Og det er så rent, det drejer sig om overværelse af røvearbejde eller arbejde i træningssalen i metro. Men navnlig i træningssalen, der får man for alvor indsigt i det daglige side, bag de store øjeblikken, hvad som er lige på siden. I den sammenhæng kan det så også tilføjes, at solist ved det kongelige Den Kongelige Ballet, Alexander Stager, der leder det Royal Danish Ballet i samme skole, han inviterede os ind til at overvære morgentræning 2 gange i juli i år, hvor unge danser hele verden sled i det i sommervarmen. Og foruden den allerede nævnte åbne prøvegruppe i juli i sæsonens begyndelse, så åbnede Det Kongelige Teater vores dørene for os til overværelse og overvåge og åbne prøve på det folkesavn i januar og på juveler i marts. Ved årsskiftet, der åbnede der sig en ny mulighed for lokale til vores arrangementer. Det lykkedes at træffe aftale med Det Kongelige Teater om, at vi kan få adgang til prøvesag 3 ude på Operaen. Det tog vi selvfølgelig imod med kyshånd. Dels fordi det er jo inden for rammen, når vi kommer til teater, hvor vi har vores base, og vi er jo altid spændende at komme inden for muren, men sandelig også i meget høj grad, fordi at der har vi optimale og professionelle tekniske forhold i indsyn til lyd for billedet. Og det hele bliver styret af en af teaterets teknikere. Det er en meget stor problem. I mange år var vi jo som bekendt for det med, at vi kunne komme i prøvesager A, der kunne lave sig meget på den grønne scene. Men den har jo været meget optaget i de senere år, fordi den er brugt af korpus, og det er sådan set ikke det, vi glemmer. Og derfor er vi selvfølgelig ekstra taknemmelige for, at vi nu har fået adgang til prøvesager 3 ude på Operaen. Det første arrangement, vi afholdt derude, det blev en aften med soledanserogen Rose Gade i marts. Og det var spændende at mødes med hende. Hun viste mange film og filmklip og fotos, og hun vendte til hende, hvad det ikke kan være. Sidst i maj, der kiggede vi så et ekstraordinært arrangement ind, og det var også derude. Og det var om soledanser vicepanelmester, instruktør og balletpædagog Kirsten Meiler, der vil være rundet 100 år i marts, men i forårs 1990, efter et liv dedikeret til teateret og navnet til forholdsinstitutioner. Kirsten Meiler er også en pælge, som en læge, men hjælper os som viser de her balletkvinder. Han er samtidig aften og betalte så levende om sin mor og hendes liv med balletten. Smukt illustreret med fotos og filmklip. Og hendes livsledsager, soldanser Fredrik Bjørnsson, vil selvfølgelig også inddrage det som en del af det tilbage. I foråret der havde vi også et meget underholdt møde med Fredrik Bjørnsson, Fredrik Bjørnsson, og musikkollegaer og forholdene med en musikchef, Tivoli, Operaarbejdsgruppe, Henrik Henrik foregik at ende på det, der hedder Slottet, på Kristiansenfløren, og fokus var faktisk navnet i Operaen i Danmark i perioden. Så vi kan til 2000. Og den moderne danseverden indløber også et tilbud til Ballettens Venner. Danske Ferien inviterede Ballettens Venner til 10-årsjubilæum i begyndelsen af juni, og de gav rabat på billetprisen på sammen med Christiansens forestilling Tid i Tid. Dansk Danse Teater tilbød rabat på billetprisen på forestillingen Kæmpe Havre og Sirene og Ammerkort, kan man høre noget. Og Ammerkort Danse Teater inviterede til åben prøve på forestillingen med Bench og tilbød rabat på billetprisen til plejer af død indgår. Åben Danske Roskilde tilbød rabat på billetpris til forestillingerne Sprejker og Comedy Club.
og Asterions Hus tilbyder rabat på billetprisen til forestillingen nu. Fra den anden ende af spektret tilbyder Kirkjær og Thomas Wiens Berlins Minder rabat på billetprisen til Dansefestivalen København. Dansers forestillinger, den har vi også været med til at støtte, og de tilbyder også aftertalks. Fra Jens Christian Mandt var der også rabat tilbud til Verdens Berlins premiere på Sydøst. Et bogtilbud blev det også til rabat på dansekonkurrenten Henning Sjøstrøms bog In Their Own Right, der omfatter fire interviews med Vibeke Wern med fire koreografer og forover Henning Gasselring. Sæsonen byder som bekendt også på en balletrejse til Hamburg og Billettage i juni. En rejse, der foruden selve forestillingerne i Erste Fritte, Orientestalen, Glasmanageriet og Sydværk, bød på flere højdepunkter. Udflugt til Zürich, rundvisning i Elbphilharmonien og et uforglemmeligt møde med Nina Pretorius over natten den sidste aften. Således inspireret, Jeg har bekendt allerede nu planlagt en rejse til Hamburg og Billettage i sommeren 2023. Og det er jo en festival nu, der både markerer John Neumeyers 50 års jubilæum som balletchef der og hans afsked. Og fordi den festival er noget ganske særligt, så er der selvfølgelig også meget stor efterspørgsel på billetterne. Og derfor så undsætter vi også inden alt for lang tid, det vil sige inden udgangen af oktober her, nærmere oplysninger om tilmelding og betaling, fordi vi skal have tilmelding allerede omkring 1. december. Ja, det vil sige, foruden overværelse af alle de lave prøver og træningstimer, blev det til 12 rigtige arrangementer og en balletrejse. Ballettens Venner har i dag 880 medlemmer, men vi har selvfølgelig desværre igen i år set udmeldelser, en del udmeldelser i forbindelse med sæsonstart. Begrundelserne er jo igen også især alder, svigtende helbred og deraf følende vanskeligheder ved at kunne komme til vores arrangement. Men gudskelov ser vi da også jævnligt indmeldelser, og tak for det. Vi reklamerer flittigt for Ballettens Venner ved at dele ud af vores reklamepostkort, som ligger alle vejen, hvor det kan være relevant. Og der ligger også en funktion herude i forstuen, hvor man er velkommen til at gribe en bunke, hvis man kender nogen, der kunne være interesseret, eller hvis man bare i almindelighed kunne tænke sig at gøre opmærksom på foreningen. Også tak for de positive tilbagemeldinger, vi indimellem modtager fra medlemmerne om arrangementerne, nyhedsbrevet og bestyrelsens arbejde i det hele taget. Det er nu nok. I det hele taget tak til medlemmerne for trofasthed og interesse. Nok har der været tale om en nedgang i medlemstallet, men 880 det er stadig mange og langt flere, end vi nogensinde ser, og man spørger, hvor er de hjemme. En særlig tak skal lyde til prinsesse Benedikte og protektor, der støtter foreningens arbejde. Tak til Det Kongelige Teater, hvor vi har vores base. Og tak for at lukke os ind til træningstimer og åbne prøver. Det betyder jo endelig meget for foreningen. Tak til Falkonergårdens Gymnasium her, der også huser os i dag. Det er jo her aspiranterne fra balletten læser på et eksamen, så vi har noget guldbøl her. Men desværre forholder det sådan, at skolen på grund af mange andre forpligtelser får sværere og sværere ved at klemme os ind i kalenderen. Og så er det jo godt, at vi også har operaen. Tak til et meget trofast medlem Ole Irons, der også i aften fastholder generalforsamlingen, ligesom han optager alle arrangementer i et afholder på film. Og til arkivet og til hjemmesiden. Og Ole Irons er også en uvurderlig hjælp, når det gælder film og teknik til brug af arrangementerne. Skal en foredragsholder for eksempel Helge Rader
illustrerende film til, at jeg så går vejen ofte ud til Union til Lyngby for at gennemgå det hele. Tak til Helge Rallum, der revideret Ballettes Venners årsregnskab. Tak til Judith og Preben Larsen, der igen på gangen sæson har haft en overordentligt stort arbejde i forbindelse med digitaliseringen og anvendelse af systemet Klubmodul. Tak til Preben Larsen for indsatsen igen i forgangen sæson med nyhedsbrevets layout og med jævnlig udsendelse af e-mails via hjemmesiden. Jeg kalder det diverse ekstrapost, med indløbet tilbud til medlemmerne, ofte med kort varsel. Og jeg må nok sige, at netop i en sæson som den, vi lige er gået ud af, altså den var mere hjemsøgt af ændringer næsten en coronatid, og ændringer og flytninger, arrangementer og ekstra tilbud og så videre i en del strøm, og så der har været trukket på Preben Larsen. Tak til dig. Og nu vi er ved det tekniske, så vil jeg også gerne igen i år tilføje på ordet. Langt de fleste medlemmer har vænnet sig til at bruge hjemmesiderne, men nogle føler sig stadig lidt usikre over for at udtrykke medier, og det kan jeg godt forstå, for de kender jeg godt. Men vi bliver nødt til at prøve at overvinde den utryghed, for det hele er ikke så indviklet som skyder, eller som man tror. Og vi i bestyrelsen kunne måske opfordre til, at man søgte teknisk hjælp hos andre i kredsen, der begår sig hjemmevalgt i det digitale. Indimellem får vi jo også f.eks. henvendt sig om borgerhavnet medlemskort. Men husk, jeg tror det er 5 år siden, at vi skal opføre medlemskort. Altså tænk på, efterhånden så kontingentfornyelser indløb. Og vi taler jo altså om rigtig mange. Se, hvad det koster alene i porto. Så trykning af kortet og tiden. Altså med det nye system, så sparer vi den uhyre arbejdskrævende proces og dyre ordning. Og hvis ens betalingskort er registreret i vores system, og kontingentet trækkes automatisk, ja, så modtager man også automatisk en kvittering på mailboksen, og det er den, man skal gemme. Det er den, der er ens bevis, og ens medlemskort kan du godt kende. Og med hensyn til tilmeldinger til arrangementerne, ja, så er der fortsat og helt uforandret mulighed for at tilmelde sig både via kongebladet, som man kan sende med posten, og selvfølgelig også en mulighed for at sende sine tilmeldinger på en mail til os. Og det vil sige, at de medlemmer, der ikke tilmelder sig på hjemmesiden, de kan stadig sende tilmeldinger på kupon og e-mail. Og under tilmeldingen vil være det eneste arrangement i nyhedsbrevet, at notere altid den mulighed med henvisning til en særlig oprettet e-mailadresse, der hedder tilmeld fra Jens Venner. Og bruger man den i stedet for info, så går det direkte til Benedikte, og bliver ikke blandet sammen med alt den post, der går til infoadressen hver eneste dag. Noget, som man så godt kan undre sig over, det er, at de medlemmer, der sender en info med posten, oplyser meget ofte e-mailadressen. Og man kan undre sig over, for at den selv bliver brugt til tilmeldinger. Ja. Og vi ved godt alle sammen, der kan gå op til 10 dage, før et brev når frem. Og så ligger det inde på det kongelige teater hos vagten, og det er ikke altid, at lige kommer forbi der. Der kan også godt gå nogle dage. Så på hver dag, der går, så menneskes en chance måske for at komme med til et arrangement. Navnet, hvis der er tale om begrænset plads, f.eks. til overværelse af træning. Fordi man skal ud på, at dem, der benytter sig af tilmelding på hjemmesiden, de gør det lige så snart, at bladet er på. Ja, nå. Her i forretningen plejer jeg også altid at komme ind på uddelt støtte i sæsonens løb, men jeg ved, at det kommer muligt, hvor skal se herinde på, så det springer lige over i denne omgang. Til slut, tak til Susanne Ørskov, der sidder her og skriver referat.
Susanne arbejder inde på balletafdelingen som producent, og er altid meget hjælpsom med kontaktoplysninger til den ene og den anden. Og nu hvor vi kommer derinde på operaen, så er det dig, der koordinerer med kalenderen og teknikken, for alt, hvad vi skal bruge. Ja, jeg tror, det var det. Det var det. Det var formandens retning. Er der bemærkninger eller spørgsmål? Vi har også et punkt, der hedder eventuelt til sidst. Det er der til at tilfælde. Så kan vi gå over til punkt 3. Det er fremlæggelse af reguleret årsregnskab til udgivelse af personer juliklar. Thank you.
Så kan vi gå videre til det her lægte hus, fastsættelse af kontingent for sæsonens
23-24. Nu er vi klar til det. Vi indstiller, som vi tidligere år, at kontingentet fortsætter uændret. Og det er 460 kroner for parmedlemmer, 300 kroner for enkeltmedlemmer og 150 kroner for ungdomsmedlemmer. Ingen protester. Så går vi videre til næste punkt på dagsordenen. Det er punkt 5 på den der formand. Og der står her, at Anne Aarsen er villig til genvalg. Det er mærke til i dag i Folketinget. Der sagde formanden, er der nogen, der ønsker valg? Nej. Jamen, så er alle Aarsen genvalgt. Så er det punkt 6. Valg af øvrige bestyrelsesmedlemmer. Bestyrelsen indstiller Judith Larsen, Carolina Lofer Pretorius, Benedikte Påske, Pia Stilling, Vibeke Wern og Erling Eliasson til genvalg. Afstemningen er valg. På 7. Valg af revisor. Helge Rahlor er villig til genvalg. Vi skynder os videre, for det næste punkt, det er det nemt, det eventuelle forslag. Der er ikke indkommet nogen forslag, så vi kan springe det her punkt over og gå til eventuelt, hvor alt kan diskuteres, intet kan vedtages. Thank you.
Thank you.